Da jeg var 14 år gammel, der var jeg begyndt at interessere mig meget for alt, hvad der lå uden for den almindelige hverdag. Vi boede i et lille rækkehus i en forstad til Odense, ude i Tarup. Og jeg læste meget om universet og indisk filosofi og alt sådan noget. Og på et tidspunkt så kom jeg i kontakt med nogle unge mennesker, som var sådan cirka 10 år ældre end mig. Du kan bare sætte dig på den her. Jeg havde nok lidt svært ved at filme. Ja. Det er sådan indadvendt, Ja. kunstnerisk. Ja. Dybt. Ja. i 8. 2025. Strålende sol brød gennem skydækket her til morgen. Og siden har det været skyfrit, men gråt. Det blæser, så det føles som 2-3 grader. Tænker at male et studie i skoven, når blæsten tager af. Jeg foretrækker gråvejr til friluftsstudier. Selvfølgelig er kontrasterne større og mere intense med sol. Men det skifter hele tiden i lyset og skyggen. Men det må ikke være sådan, du skal bruge muskler til at holde den der. Okay? Okay, der. Ja. Skide godt.